Alle sammen, velkommen til en ny dag. Alle sammen, velkommen til en ny dag. I dag, der skal vi en hel masse spændende. Det bliver pissefedt. Det er nok lidt mere spændende end i går, fordi der skulle vi ikke helt så meget. Vi skal jo blandt andet ud og bade en lagune og alt muligt. Det skal I glæde til. Lige nu er vi på noget at få noget morgenmad. Det er... altså, jeg ved ikke, hvad vi kan lægge. Jeg håber, det er fint nok. Det er ikke så vigtigt. Men altså... tænk bare, vi ses, når vi har spist morgenmad. Så altså, så vi får morgenmad, og vi har også smurt en lille madfakke her. Men nu skal vi til at afsted ham lidt, så vi skal pakke min masse ting, vi skal både lave tøj og alt muligt med, det bliver pisse fedt. Så ses om lidt. Så sidder vi i bussen, og klokken er 9. Og jeg er fucking træt. Og solen står først op, og min fucking time er så mørkt der derude. Det er forfærdeligt, det er. Vi ses, når vi kommer ud til den første ting. Så skal vi ned til nogle plader, og så skal vi gå ned dem, det bliver pisse fedt. Så alle sammen, så skal vi komme udenfor, og det her, det er fuldstændig sindssygt. What the fuck? Der er langt ned. Det er sindssygt. Det er fucking flot der. Så jeg synes, vi skal se nogle fucking gode skud der. Sammen. Vi går et sindssygt sted. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det hedder. Men det er et eller andet sted i den gyldne cirkel. Prøv at se der. Det er mega flot. Og jeg er faktisk lidt foran alle de andre. De går derop. Men vi skal se en hel masse ting i dag. Og det her, det er bare en af de første ting. Det er vist Islands største sø, det her. Så vidt vi fik fortalt. Så det er ret sindssygt. Det er i hvert fald mega flot i hvert fald. Så I kan lige se den fede klip til det også. Hey gutter, så vi kommer til det næste sted, og det er sindssygt. Det er sådan et sted, de har lavet på Island, hvor det er sådan varme kilder, der laver brød. Det er sådan lidt mærkeligt, men det er fordi, at de sætter en gryde ind. Nu kan vi faktisk rige, hvis man ser det her. Ja. Så sætter din gryde derind, og så det varme vand der er nu, der er så ikke smag her. Men så varmer det så gryden op, og så brød. Det er ret sindssygt. Og det her vand, det er faktisk rimelig varmt. Det gør lidt ondt i fingrene. Det der vand, der løber her, det er... det er sindssygt. Så vi kommer til det næste sted, og det er et kæmpe vandfald. Det skal vi passe her. Man fik lige en snipper lige på hovedet. Det er sindssygt. Prøv lige at se det her. Prøv lige at se, hvor flot det her. Det er sindssygt. Prøv bare at nyde det et sekund. Det er sindssygt. We'll be right back.
kommet ind i varmen. Det er fucking dejligt, fordi det sner ekstremt meget udenfor. Så vi kan med soda. Vi sidder inden jeg for at bruge på fritter og alt sådan noget. Det er ret dejligt. Jeg har glemt min vanter i bussen, og busføren han skulle selvfølgelig ind på toilettet og bruge 20 minutter der. Så jeg kunne ikke rigtig få min vanter, så ja, det var ret dejligt at komme indenfor, fordi det var pissekoldt udenfor. Det er sådan 2 grader eller sådan noget, det er fucking koldt. Men vi skal lidt videre rundt, så jeg tænker mig, at vi ses, når jeg kommer ud af bussen. Sådan der, så vi kommer ud til det næste sted, og vi skal simpelthen ud og se en eller anden kæmpe gejser. Og der kan I se her om lidt. Det skulle være sindssygt. Så vi ses om lidt. Så har vi lige fået set på nogle gejser her, og nu så er der sne på hans kamp. Det er sindssygt der. Så alle sammen, nu går vi lige hen og kaster den på en her. Er I klar? Det er sgu fedt! Oh, shit. Nå, det er sgu fedt. Det næste vi skal, det er den blå lagune, så tænker mig, vi ses der. Så er vi kommet herind, og nu skal vi simpelthen tage omklæde. Vi skal lige have med ringene først. Så nu skal vi tage omklæde, så vi ses, når vi er der med det. Vi vil bare gerne i for hende. Det er rigtig lang tur. Det ser rigtig lækkert ud, men hun skal jo bare fortælle en historie. For så skal vi komme nu. Så er vi sgu bare, nu skal vi tage i, når vi lige skyller os. Så nu skal vi tage i. Se som lidt, nu går vi i. Så er vi sgu været i vandet lidt tid, det er fucking lækkert. Det er pisse lækkert, det er bare lidt koldt, når man går op med, altså. Det er fint, men det er ved det ikke også. Men vi bør lige færdige, så tænker vi ses, når vi er færdige med at bade. Så altså, så er vi færdige med at bade, og det var fucking dejligt. Det var pisse rart. Så nu har vi lige fået klædt om, så nu skal vi hjem til der, hvor vi bor. Og så skal vi have noget mad. Men ja, jeg tænker mig, at vi ses ude i bussen. Så sidder vi i bussen, og vi er på vej hjem. Jeg er fucking træt. Jeg er rigtig, rigtig træt lige nu. Jeg har mærket. Men jeg skal nok huske at filme mig til jer bare roligt. Det skal jeg nok. Det skal jeg nok love jer om. Det er trods alt Island. Det er et rigtig flot landskab. Så jeg skal nok filme mig til jer. Så vi ses, når vi kommer hjem. Så nu er vi lige kommet hjem, og nu skal vi over og have noget mad. Og i dag, der skal vi simpelthen have et restaurant, der ligger lige sådan der, hvor vi bor. Så det er meget fedt. Så jeg er lige på vej, og de andre de gik i forvejen, så jeg skal lige skynde mig lidt, inden vi bestiller. Så tænker mig, at vi ses, når jeg kommer derhen. Hey gutter, vi har lige været, og vi fik noget cheeseburger og noget fritter, der var meget lækkert. Og så har vi lige lavet noget på tanken. Det er til senere. Det er meget hyggeligt. Så skal vi lige tale og stille og roligt om, hvad vi skal her dagen her. Men det var meget lækkert med noget aftensmad. Det var man fucking sulten, fordi vi har været væk sådan hele dagen fra sådan kl. 10 til 18. Så, og vi har fik 2 toast. Så man var sgu ikke, man var rigtig sulten, lad os bare sige sådan. Så det var ret rart at komme hjem, men nu skal vi bare hjem på værelset og slappe af, så tænker jeg, vi ses om lidt. Så vi kommer tilbage, og vi er egentlig bare slappet lidt af. Så jeg tænker, vi vil gå i seng her,
Så tænker jeg bare, vi ses i morgen igen. Tak fordi I så med alle sammen. Hej.